Velkommen til. Vi skal have sat en farvemarkering i vores allurapparater. Og det gør vi således. Der er også et lille billede af, hvordan man skal gøre det, men det kan være lidt svært at se. Selve hernede, der, hvor stregkoden er, det er her, vi skal have sat den nede i bunden af stregkoden. Man tager selve den her beskyttelse til side, og så er der ligesom to sider på den. Den er lidt tykkere i den ene side. Den side, som er tykkere, men er smallere, det er den, der skal være op mod markeringen. Sådan der ind, og så drejer man rundt, og så sidder den på. Så prøver vi også lige på den anden side. Sådan. Widex. Sound like no other.